God eftermiddag og velkommen til dagens SysTime-webinar. I dag skal det handle om den nye eksamensordning i historie. Og dagens oplægsholder, det er Niels Randbo Bak fra EO Gymnasium. Niels vil tale de næste 40 minutter og dele ud af sine erfaringer. Og I er meget velkomne til at stille spørgsmål i chatten her undervejs. Så vil jeg samle op, og så vil Niels besvare jeres spørgsmål de sidste 15 minutter af seancen. Jeg skal lige fortælle også, at vi optager webinaret, som vi sender ud efterlods, sammen med Niels' slides. Velkommen, Niels. Tak for det. Ja, og det er måske der, jeg skal gribe den, at det er ikke et ekspertoplæg, I får her hos mig i dag. Det er et erfaringsoplæg. Situationen er den, at jeg var ude sidste år og afholde det her oplæg på FIP-kurserne, fordi at på EO Gymnasium, hvor jeg kommer fra, der havde vi fået dispensation til at få lov til at køre efter den nye ordning før mange af landets andre gymnasier. Så på den måde var vi ligesom dem, der havde prøvet at være igennem den her eksamensform, og det var det, jeg var ude at tale om på FIP-kurserne her. Og så tænkte jeg, at det her oplæg kan jo ikke holdes igen. Men det viser sig jo så stadigvæk her et år efter, at erfaringen er der jo stadigvæk, fordi corona fik jo aflyst historieeksamenerne. Det var så den situation, at på EU Gymnasium, der fik vi udtrukket alle historielærerne det år, utroligt nok. Så vi har jo en masse erfaring den vej igennem, at vi har været 8 historielærere, som har haft vores hold oppe til den her nye eksamensform, som jo er de 1,5 times forberedelse med et mindre kildesæt, modsat den tidligere, som var de 24 timers forberedelse med et længere. Ja, så det her webinar, det er altså tænkt som en erfaringsudveksling med jer. Hvad fungerede godt? Hvad fungerede mindre godt? Jeg skal nok løfte sløret for nogle af de bommerter, vi også fik lavet, så I kan undgå at lave dem. Jeg vil også snakke lidt om, hvad har det haft af betydning for vores praksis efterfølgende, det at have været igennem den her eksamen og set, hvordan eleverne klarede sig. Er det noget, der har ændret sig i forhold til, hvordan vi bedriver undervisning? Og så til allersidst vil jeg tale lidt om samarbejdet med Censor. Ja, så de næste 40 minutter. Det første del, det er sådan lidt workshop-præget, og det er selvfølgelig lidt vanskeligt at lave workshop her online, men jeg vil prøve at få jer til at reflektere lidt med og tænke i nogle af de baner, som jeg synes, det var frugtbart at tænke i, da jeg selv sad og lavede nogle af de her kildesæt. Og forhåbentlig kan nogle af de her refleksioner hjælpe jer med at spare noget tid, når I om ikke så længe sidder og nørkler med de her sæt. Ja, så vil jeg snakke om den her påvirkning, det har haft på vores undervisning. Har vi ændret noget hen ad vejen? Og til sidst, som jeg sagde, vil jeg give nogle råd om samarbejdet. Ja, jeg har lige taget det her slide med, som lige for at genopfriske, hvad er det for en bane, vi spiller på her med den nye eksamensform. Det er et mindre kildesæt, end det var tidligere. Det er samme eksaminationstid, men en markant kortere forberedelsestid. Og så er der også kravet om de her 2-3 problemstillinger, som eleverne skal nå at finde på de her 1,5 time. Ja, så det jeg vil komme ind på, det er til at starte med her lidt omkring kildesættene. Hvordan er det, man får udarbejdet sin kildesæt? Hvad er nogle gode overvejelser at tage med sig ind i det der? Så jeg starter lige med kildesættene. Min egen tilgang, da jeg hørte, at vi havde valgt at få dispensation og skulle arbejde efter det her, og jeg kiggede på bekendtgørelsen og så, okay, kildesættene skal være kortere, der tænkte jeg, yes, fedt mand, så skal jeg ikke sidde og nørkle i timer med at få lavet de her relativt lange sæt, som det var før, og jeg tænkte, jeg tager bare nogle af mine gamle sæt, jeg klipper lidt her og skærer lidt og taper og limer, og bada boom, bada bing, så er den givet barberet. Oplevelsen var noget anderledes, end jeg først antog. Og der kunne jeg godt tænke mig at inddrage jer en lille smule her på chatten. Så hvor ser I udfordringerne i de her den nye eksamensform, og især i forhold til vores gamle kildesæt? Så
Kan I lige skrive, bare lige kort, bare lige et minut, kan vi bruge vores gamle kildesæt, eller skal vi ud og lave helt nye? Ja eller nej, og måske lige et par ord på os, hvorfor ja eller nej. Og her kunne man måske godt bruge lidt pausemusik, lidt elevatormusik i baggrunden, men det må I forestille jer. Der tigger lidt ind her. Og spørgsmålet er jo også bare formuleret på en anden måde. Hvor let er den ged at barbere? Og hvad siger du, Heidi? Er der kommet nogen? Masser. Ja? Masser. Der er rigtig mange gode forslag. Kan vi prøve at høre et par stykker af dem? Kan vi genbruge vores gamle kildesæt, eller skal vi starte forfra? Der er en, der siger her, at vi tror, de skal laves om. Man kunne reducere antallet af kilder, det vi skal genbruge. Eleven har ikke mulighed for at undersøge den historiske kontekst på samme måde som før. Der skal måske tilknyttes en lækker historisk note. Mm-hmm. Hvis ja, skal det være i en mere modificeret form. Til dels en lille grad, en anden, fordi det er så meget færre kilder, man kan arbejde med på meget mindre tid det gives. Ja, så fint. Tusind tak for alle jeres bud, og som I allerede kan høre her, så er vi i forskellige lejre allerede her, og det er vigtigt for mig også at sige, at mit oplæg her er ikke en one size fits all. Vi er som historielærer meget forkerte, så det jeg kan dele ud af her, det er nogle af mine erfaringer, eller vores erfaringer på EU med det her. De udfordringer, som jeg især støtte på omkring kildesættene, det er de her tre. Altså, det vi skal gøre os meget bevidste om, det er, at der er ingen adgang til internettet. Og hvad betyder det så for sværhedsgraden af vores kildesæt? Altså, mange af de kildesæt, man havde før, der havde man jo lavet dem med udgangspunkt i 24 timer med adgang til the World Wide Web. Så hvad betyder det for at genbruge antallet af kilder? Hvor mange skal der være i sådan et kildesæt her? Hvor lange skal de være? Hvor svære skal de være? Der er også en del overvejelser, man skal gøre sig der. Og så det her med inddragelsen af pensum. Altså, hvor meget tid skal bruges på kildesættet, og hvor meget tid skal bruges på pensum. Så det er dem, jeg vil prøve at gå lidt i dybden med, hvilke overvejelser jeg gjorde mig inden for de her tre områder. Det første, det er det her, ingen adgang til nettet. Hvad betyder det for sværhedsgraden af kilderne, at de ikke længere har adgang til internettet? Og der er mine overvejelser de følgende her. Man skal i hvert fald tænke meget over, at man ikke fratager de dygtige muligheden for at brillere ved at fylde alt for meget på sine manchetter eller introbeskrivelser her. Men man må heller ikke afskære de svage for at komme på banen. Og det er jo en vanskelig opgave i sig selv, men det er noget, man skal tænke over, mens man sidder og laver sine sætter. Og det kan man gøre ved at arbejde med nogle tydelige koblinger til det forløb, man har arbejdet med. Tænk over sværhedsgraden. Og så yderligere gloseringer og forklaringer. Og det var i hvert fald noget, der var nyt for mig, det her med at arbejde med gloseringer, altså være lidt mere sproglærer, end jeg havde været tidligere. Jeg vil starte med manchetterne, altså de her introbeskrivelser, som vi lægger ved vores kildesæt, der ligesom sætter ophavssituationen, den historiske kontekst for kilden. Der er det super vigtigt, at vi får lavet nogle gode manchetter til eleverne. Og der er det svært at genbruge, af min oplevelse. Før, hvis man genbrugte, så havde man jo lavet manchetter, som passede til, at de havde tid til at researche. Eller man tog de manchetter, som er i vores historiske fremstillingsbøger. Og der kan være nogle problematikker til det. Så jeg brugte faktisk ret lang tid på at skrive de her manchetter til mine kildesæt, og sikre mig, at de ramte eleverne på den bedst mulige måde. Og der var det altså vigtigt at tænke, hvordan får jeg de dygtige til stadig at kunne shine ved ikke at give det hele væk,
men stadig give tilpas nok til, at de svage var med på, hvad er det for en situation, vi er i her. Så gode manchetter, det er altså virkelig et sted, hvor jeg tænker, og også mine kollegaer, at det er det vigtigt at sætte ind og bruge noget krudt. Jeg har lige taget et eksempel med her på to manchetter, jeg sad og nørklede med i et kildesæt omkring opdagelserne. Og I kan selv lige prøve at læse dem igennem. Det er til den samme kilde. Og det, jeg skulle gøre mig af overvejelser her, det er, hvor meget skal der være med her, og hvor meget skal der skæres væk? Så prøv lige selv som øvelse at sidde og kigge dem igen og tænke over, vil jeg bruge dem her? Hvilken er bedre? Et eller to? Men meget gerne ind. Er det etteren, der vil være den bedste manchet? Eller er det toeren, der vil være den bedste manchet? Og måske et par ord på os, hvorfor den ene eller den anden. Bare lige 30 sekunder. Det er måske lidt hurtigt. Det siger mine elever altid i den her virtuelle tid. Giv os noget mere tid, Niels. Det vil jeg lige huske at gøre her. Så prøv at skimlæse dem og se etteren eller toeren. Er der lyd på mig nu? Godt. Ja. Som det tigger ind, så er det helt klart manchet 1, der er i overvægter. Og det er jo nok som, hvis nu vi var sammen, så kunne vi diskutere, hvorfor I vælger 1'eren. Men som I kan se, så sker der noget i 2'eren, som på en eller anden måde fratager de stærke elever muligheden for at brillere. Altså der bliver simpelthen givet for mange pointer væk. Jeg har prøvet at markere det lidt med rødt her, som I kan se. Jamen, de der elementer, der er røde, de skal måske tages ud i de her nye kildesæt, fordi der fratager vi altså eleverne muligheder for at vise os noget historiefaglig analyse. Altså, den der argumentation, McNutt, han laver, det er jo faktisk dem, der skal vise os den og komme frem med den. Og etteren kan man måske også diskutere, kunne den gøres endnu skarpere? Det der med sin egen vurdering, er det måske også at give for meget væk allerede der? Så det er bare for at vise den der med, hvis man genbruger fra tidligere år, jamen så skal man i hvert fald lige læse dem igennem igen og se, jamen passer det egentlig til det, jeg gerne vil arbejde med her. Jeg har et andet eksempel med her, det er en manchet, et Vietnamforløb, jeg havde, hvor jeg skulle lave et kildesæt, og så tog jeg og kiggede i lærebogens introduktion til den her kilde, og tænkte, det var jeg ikke så bleg for at gøre i de gamle sæt, tage dem, der eksisterede. Men når man læser den her igennem, så ligesom vi havde fat i med manchetterne før, jamen så giver den på mange måder også for meget væk her, ikke? Den følgende tekst er et eksempel på den propaganda, den amerikanske antikrigsbevægelse lavede mod krigen i Vietnam. Altså der stjaler man jo faktisk en rigtig, rigtig god pointe, som en elev vil kunne trække frem af teksten. Så her vil jeg mene, at der kommer for meget tekst på den her manchet, at det skulle man prøve at undgå, at holde det mere nøgternt og sige, hvad er, selvfølgelig skal der være, hvad er ophavssituationen, men de der fortolkningsmæssige pointer, dem skal eleverne selv kunne finde frem til. Ja. Et andet eksempel, og her vil jeg godt løfte sløret for en af mine brølere, en af de ting, som måske gik lidt galt. Jeg havde det her billede med, i et kildesæt omkring Hitlers vej til magten. Og det eneste, jeg har givet dem, det som I ser det her, de havde titlen billede fra børnebog fra Tyskland i 1930'erne, og så var der en billedtekst, her børn, jeg har noget slik til jer, men I skal begge bare komme med mig. Værsgo elev, giv mig en analyse af den. Og det, jeg oplevede her, det var, at måske havde jeg givet for lidt information i min manchet, fordi der var mange, som havde problemer med at se, hvordan de skulle passe den ind i de kildesæt, jeg havde lavet. Der var endda nogen, der begyndte at tale om, at det var en nazist, vi havde her, der gav slik til børnene. Og det var jo ikke lige det, jeg havde forestillet mig, da jeg sad og lavede den her kilde. Og det, der skete til den eksamination, det var lidt, at jeg gjorde som i gamle dage, at jeg prøvede at stille nogle opklarende spørgsmål til, men kunne det måske være, at det var noget andet end en nazist og så videre og så videre. Men den her elev havde jo ikke haft muligheden for at researche på det, så mine opklarende spørgsmål sendte bare eleven ud af en tangent, som var lige så forkert.
Og der var en erfaring, det der med at hurtigt at få dem tilbage på sporet og sige, nej, det er ikke en nazist, det er faktisk en jøde, der bliver afbildet her, der taler om nazistisk propaganda. Kan du huske i timen, da vi arbejdede med jødiske karikaturer? Så bare den der med, at vi skal måske være hurtigere til at pege dem i retning af, hvis de laver en fejl, få dem tilbage på sporet, og så lavede vi jo så i fællesskab analysen der af den jødiske karikatur, og eleven kunne så lige pludselig godt huske, hov, der var jo faktisk et par lektioner i vores forløb, der handlede om de der karikaturer, og hvordan de blev brugt i propaganda øjemed. Så min overvejelse her, det er, var der for lidt billedtekst, eller for lidt manchettekst her? Mine tanker var jo, at de kunne koble til de der par lektioner, vi havde om karikatur. Så det er en rigtig svær balance mellem at give for meget og give for lidt i det her. Og det er også derfor, at det der med tydelige koblinger var noget, vi snakkede rigtig meget om på lærerværelset blandt historikerne på EU. Hvordan får vi lavet nogle kildesæt, som kobler sig meget tydeligt til de forløb, vi har gennemført? Og der tror jeg, det er endnu vigtigere, end det var før, fordi de har altså kun halvanden time til at finde 2-3 problemstillinger. Så de der koblinger, dem skal vi virkelig tænke meget ind, når vi sætter vores kilder sammen. De bliver på mange måder nøgler til at lave de der problemstillinger. Og det er især det her med, uden internettet, at så er det der, vi skal hjælpe dem til det. En god måde at gøre det her på, og det er en af mine gode kollegaer, Nikolaj Petersen, som arbejder med filmklip, altså også for at få nogle varierede kilder i det her sæt, så man også til gode ser de elever, som måske ikke er så læsestærke, fordi det vil jeg komme tilbage til senere, at de virkelig udfordret i den her eksamensform, at de skal nå at læse så meget tekst på så relativt kort tid. Så hvis man bruger filmklip, har en iPad eller med inde, som eleverne skal kigge på, jamen så kan man lave nogle tydelige koblinger. Og hans eksempel, det er et forløb om Vietnamkrigen, hvor han så sideløbende med sådan klassisk historisk gennemgang af konflikten, har et spor, der hedder Hollywoods bearbejdelse af krigstraumet gennem film. Så man ser en forskellig filmklip i løbet af det her forløb, og han vedlægger så til eksamen et kort klip for Full Metal Jacket. Det er det her klassiske helikopterklip, hvor de sidder oppe i helikopteren, I kender måske, og han sidder og skyder løs på små børn, vandbøfler og hvad der ellers måtte være. Og eleven skal så lave en analyse af kildekritisk analyse af det her klip, men de får lynhurtigt den der nøgle til, når ja, i forløbet der arbejdede vi faktisk med, hvordan Hollywood bearbejder det der traume gennem filmene. Så koblingen var der meget hurtigt for eleven ved det der simple klip, der var med. Så der er virkelig en erfaring at tage med. Tænk hele tiden over, hvordan får vi koblet til det forløb, vi har gennemført i undervisningen. Ja, jeg tager lige en mere med her med et af de dilemmaer, jeg sad med, da jeg skulle sætte sættene sammen. For at illustrere det der med, hvordan man skal tænke det lidt anderledes, i hvert fald ifølge mig, i forhold til, hvad man gjorde før. Det var et besættelsesforløb omkring Danmark, og den udfordring, jeg sad i her, det var, i hvorvidt billedteksten var for fyldig i den ene i forhold til den anden. Undskyld. Og jeg endte faktisk med at gå med den over til venstre. Jeg ved ikke, om det er venstre for jer. Den uden billedteksten. Og det, jeg gjorde, det var, at jeg klippede billedteksten ud, og så skrev jeg selv en ny nedenunder. Fordi hvis I læser billedteksten her, så er der en sætning, der hedder en af de mest forhatte politikere i dette århundrede. Og den der pointe, den synes jeg var så central fra det forløb, vi havde kørt i undervisningen, at den var vigtig for eleverne selv at kunne fremføre. Det vil helt sikkert stå i deres noter, at Scavenius var en udskældt politiker. Og de kunne så uddybe, hvorfor han var det. Så her er et eksempel i, hvor jeg også skærer noget tekst væk, og så producerer noget nyt på en anden måde, så jeg får lavet den der tydelige kobling til forløbet. Gloser. Her er også et nyt felt, som kommer til at fylde rigtig meget i kildesættet, og også, det vil jeg snakke om senere også, i mit arbejde efterfølgende med historieundervisning. Fordi der har vi også tidligere givet dem tekster, kilder, der forudsætter, at de har haft altid i verden, 24 timer er altid i verden, de har haft internettet, de har haft deres mor, deres mormor osv., til at kunne hjælpe dem med at
slå de her ord op, som der er i vores kilder. Og det har de altså ikke længere, og de har heller ikke særlig lang tid. Og elever er ikke nødvendigvis så trænet i at slå op i en ordbog, selvom vi snakker, at vi kan selvfølgelig lægge et link til, at de må bruge en ordbog på nettet. Det må vi gerne, men de bruger lang tid på det. Så gloseringer, det er altså noget, jeg også brugt tid på i mit kildesæts arbejde. Og jeg kunne jo stille jer spørgsmålet her igen. Den tekst, I har foran jer her, hvis I skulle glosere den, hvilke ord vil I sætte en glose på? Så skimlæs lige igen som før, og så skriv ind, hvad er det for nogle ord i den her tekst, I vil sætte en glose på. Bare lige 30 sekunder. Yes, og som I kan se, så er der ikke en løsning her en til en. Der er vi nok også meget forskellige, og vi har forskellige klasser. Det er også en pointe her. Har man en meget stærk klasse, så skal der ikke kloseres så meget. Har man en svagere, så skal man måske klosere mere. Nu får I lige mine. Tak for jeres bud. Og der var også nogen, der matchede nogle af mine her. Men det her, dem der er markeret med rød, det var dem, jeg valgte i mit kildesæt at glosere. Romantikere, humanister, oplysningsfilosofer, kættere, inkvisitionen, hungersnød, overjordiske. Og der vil helt sikkert sidde nogen af jer derude nu og sidde og ryste på hovedet og sige, ej, kunne hans elever ikke engang det? Og der vil være andre, der sidder og nikker og siger, ja, dem vil jeg nok også have gloseret, og nogen, der måske vil have gloseret endnu flere. Men den erfaring, jeg gerne vil videregive, det er, at man skal prøve at tænke over det, når man laver sine sæt. Hvad er det for en klasse, man har? Hvad har man været igennem? Hvad kan man forudsætte, de ved? Og hvad skal de måske hjælpes lidt på vej med? Og så hele tiden husk, det er altså kun halvanden time, de har. Og de er altså ikke altid så skolet i de her historiske begreber, som vi jo synes, man selvfølgelig bare skal kunne. Ja, og min pointe er her, at vi må ikke lade dem drukne. Og en elev, der får en tekst med for mange ord, de ikke forstår, de når ikke at lave det arbejde, vi egentlig gerne vil prøve dem i, som er det der kildekritiske håndværk. Så jeg fandt også fra vejledningen her side 29, ikke? Også en tommelfingerregel til, hvad er det for nogle kilder, man skal vælge i sit sæt. Den siger, materialesættene skal kunne behandles umiddelbart af eleverne og kursisterne, hvorfor det klart med frarådes at vælge materialer, der kræver for mange uddybende oplysninger, introduktioner. Ved eksamen er undervisning afsluttet, og der bør ikke inddrages nye emner temaer. Så rådet er jo på en eller anden måde bare læs kilden med elevøjne, og skal du lave mere end, det ved jeg ikke, 8-10 gloseringer, så skal du måske prøve at lede efter en anden kilde, som var bedre eller mere oplagt. Så for mange gloser, det er måske ikke den bedste kilde til den her eksamensform. Ja. En tredje ting, som jeg gjorde mig nogle overvejelser omkring, da jeg lavede kildesætten, det er bredde eller dybde. Hvordan sætter vi det bedste eksamenssæt sammen? Altså, skal vi forsøge at dække hele vores forløb, alt det, man har været igennem på sine, nu ved jeg ikke, hvor lange forløb I laver, mine plejer at være 10-15 lektioner måske, så vil jeg prøve i alle 15 lektioner, eller vil jeg zoome ind og sige, det var det der tema, eller det der fokus, vi havde i lektion 5-6, jeg prøver at lave et sæt i her. Igen, der er jo ikke nogen løsning på det her, så det er igen mine erfaringer, jeg deler ud af her, og også mange af mine kollegaers, selvom det her, det var et af de steder, vi måske havde sværest ved at blive enige. Så hvad betyder det, at vi skal beskære vores kildesæt i forhold til vores forløb? Igen vil jeg dele en af mine bummerter, hvis man kan kalde den det, i hvert fald et sted, hvor det ikke gik helt, som jeg havde forventet. Vi havde haft et forløb om renæssancen og opdagelserne, og jeg havde slået de her to sammen i sådan et 12-15 lektioners forløb, hvor vi fik styr på, hvordan er renæssancen ligesom udgangspunktet for de senere opdagelser. Og det havde været et udmærket forløb, og det fungerede fint, og der tænkte jeg, at det ville jeg jo så prøve dem i. Så jeg prøvede at sammensætte et sæt, der ligesom dækkede hele det der fra renæssancen over til opdagelserne. Og nu skal I prøve at se nogle elevevalueringer, fordi jeg har haft kontakt med de elever, som var oppe til eksamen efterfølgende, og fået lov til at tage nogle af de
refleksioner med til det her oplæg. Så her er Magnus om det her kildesæt, renæssancen og de store opdagelser, og han siger, jeg havde lidt svært ved at finde ud af, hvad jeg skulle fokusere på i min forberedelse, og gik måske derfor lidt død. Amalie om det samme kildesæt siger, mine noter fokuserede meget på de enkelte ting fra timerne, og jeg synes, det var svært at vide, hvordan jeg skulle bruge dem. Selve eksamen passede vist meget godt med denne forvirring. Og der må jeg desværre give Amalie ret, også Magnus. Det gik dem ikke så godt. Og der må jeg måske også tage en del af ansvaret på min kappe, fordi jeg havde simpelthen forsøgt at lave for bredt et sæt, som testede dem i al den viden, de havde opsamlet. Så hvis tingene ligger for langt fra hinanden, så tror jeg, det bliver vanskeligt for eleverne, i hvert fald for Magnus og Amalie, som jeg havde her. Modsat så lavede jeg et kildesæt om Vietnamkrigen, og det var et forløb, der ligesom det andet havde været et langt forløb, de her også 12 lektioner, og det dækkede mange aspekter af Vietnamkrigen. Der var optakten, der var ideologiernes kamp, der var måden, der blev kæmpet på, guerillakrig, der var Hollywoods bearbejdning osv. osv. Det, jeg gjorde anderledes i det her kildesæt, det var, at jeg udvalgte, hvad er det for et fokus, det her kildesæt skal have, og så prøvede jeg ikke dem i alt det fra forløbet, men ligesom en del af det. Og det fungerede altså meget bedre, som I også kan se af den her elevevaluering, som jeg fik af Virgil. Det Virgil, han siger, det er, i min forberedelse sporede jeg mig ret hurtigt ind på, at mine problemstillinger skulle fokusere på mediernes betydning for krigsindsatsen, og hvem den typiske amerikanske soldat var, og hans oplevelser. Jeg følte faktisk, at jeg hurtigt havde forstået, hvordan jeg skulle arbejde med sættet. Og Virgil, han klarede sig rigtig godt. Så det, der sker her, det er jo, at jeg prøver i et ikke så bredt fokus, men jeg tester noget af det, vi har været omkring, og Virgil er hurtigt til at finde sine noter og sin viden deraf. Hvad er det så for nogle problemstillinger, jeg skal opstille i forhold til det her sæt? Så I kan jo nok allerede høre det nu, hvad min egen evaluering er i forhold til bredde eller dybde, og der vil jeg altså sige, at når jeg skal lave sæt her om et par måneder, så vil jeg fokusere på dybden. Altså jeg vil tage nogle fokuserede udsnit af de forløb, vi har arbejdet med. Og så vil jeg have 4 kilder som tommelfingerregel, fordi de gange, jeg prøvede at have flere kilder og færre kilder, fungerede mindre godt. Så 4 kilder, varierede kilder, er mit bud på, hvordan man stykker et godt kildesæt sammen. Og her skal det siges, at her er jeg uenig med flere af mine kolleger, så det er måske også et af de her steder, hvor det er op til, hvem er man som historielærer, og hvordan har man bedrevet undervisning. Og her skal man nok ind og finde sin egen stil, er mit umiddelbare bud her. Og jeg tror ikke, det er noget problem, at vi måske også har forskellige sæt, der tester på forskellige måder. Ja, kildesæt over for pensum. Det er også en oplevelse her, at pensum kommer til at spille en markant større rolle, end det har gjort tidligere. Og det er simpelthen, fordi der er bedre tid til at snakke om pensum, end der var før. Når eleverne har de relativt færre kilder at skulle gå igennem, jamen så vil måske især de dygtige elever faktisk på deres eget oplæg komme omkring, hvad er det for nogle relevante ting, man kunne tage fat i det her kildearbejde. Og så har man altså lige pludselig 10-12 minutter til at danse dem lidt rundt i det pensum, man har arbejdet med. Pensum, ja. Fordi pensum er jo ikke noget, vi sådan har arbejdet med før, men min oplevelse er altså, at det kommer til at spille en markant større rolle i historieeksamen, hvad man har været igennem i timerne i forløbet. Det ser jeg jo som et kæmpestort plus, at man lige pludselig kan inddrage meget mere af det, man har arbejdet med sammen, fokuseret i timerne. Men det er i hvert fald noget, som var nyt for mig. Derfor argumenterer jeg også rigtig meget for, at man skal arbejde meget med et noteapparat, og det vil jeg komme lidt mere ind på, hvordan man kan gøre det, når jeg snakker om, hvad det har betydet for min undervisning efterfølgende. Ja, lige en lille notam her, det er det der med at inddrage en kilde fra undervisningen. Hvis vi kigger hernede, så har vi fra vejledningen, ikke? I forberedelsestiden opstiller og besvarer eksaminanten 2-3 relevante problemstillinger på baggrund af det trukne materialesæt og relevant materiale for undervisningen.
Og der var min oplevelse, og flere af mine kollegaer også, at de elever, som faktisk kunne inddrage en kilde fra undervisningen i deres præsentation, de lykkedes rigtig godt med det. Og havde en snak med min sensor om, hvorvidt man måske ikke skulle træne dem i det her, og sige til dem, til eksamen, der skal du altså inddrage en relevant kilde fra undervisningen. Det eksempel, jeg har med her, det er igen fra mit Vietnam-sæt. I sættet, der havde jeg lagt, det her det er fra Peter Frederiksens bog, Vietnam fra drage til tiger. Der havde vi brev fra Vietnam, Joseph E. Santoni, soldat, der er udstationeret, som skriver et brev hjem. Så det lå altså som noget, de ikke havde set før. Og den her elev var så hurtig til at sige, hov, jeg har da faktisk arbejdet med noget lignende i Niels' timer. Og det var brev fra Vietnam-veteran Robert C. Wilson i 1967. Altså kilderne her, og det er selvfølgelig lidt fortegnet, fordi de er så ens. Men eleverne greb hurtigt det der med at trække den ind og trække et perspektiv. Og der havde jeg altså flere oplevelser, og kolleger havde også, hvor elever, der gjorde det, jamen de lykkedes rigtig godt med det. Så det er lige sådan en ekstra ting, man kan overveje. Ja. Har det så ændret min undervisning, at der er kommet en ny eksamensform? Ja og nej. Jeg synes, det er meget vigtigt, at vores fag ikke bliver målrettet eksamen. Og derfor er det også det her webinar vigtigt for mig at tale om, at det ikke er et teaching for the test webinar, og jeg plæderer ikke for, at nu skal al vores undervisning fra dag 1 ligesom stikkes i retning af, at man skal klare sig godt til eksamen. Sådan tænker jeg ikke vores historiefag. Det er et fag, der handler om nysgerrighed, det handler om dannelse, det handler om at blive klogere på sig selv og på den verden, vi lever i, og det må vi ikke slå ihjel ved at gøre det til sådan et kompetencedrevet fag. Når det er sagt, den disclaimer, så har det altså gjort noget ved min undervisning, som også er positivt på mange måder. Også fordi jeg tror, det sikrer, at eleverne får mere med fra vores undervisning. Hvordan får man dem til at tage nogle bedre noter, for eksempel? Så her er nogle af de knapper, jeg har skruet på i forhold til min egen undervisning, som jeg vil prøve at gå lidt i dybden med. Jeg skal lige følge tiden her, ja. Tidlig information om eksamensformen, træning i læsestrategier, systematisk noteapparat, relevante problemstillinger, opsamlingslektion og prøveeksamen. Det er de knapper, jeg har justeret på, og jeg prøver lige at løbe dem igennem relativt hurtigt her. Den her, det er lidt en mood kill, fordi jeg er begyndt relativt tidligt i min historiehold at forklare dem, hvad vi skal ende ud med at kunne. Og der kan man sige, at det er sådan lidt dræbende at starte væk fra nysgerrigheden og alt det der med at sige, at når vi er færdige, så skal vi kunne det her. Men jeg synes, at hvis vi skal have dem til at tage noter helst fra 1.G og blive interesseret i faget og komme godt fra start, så er det vigtigt, at de får den der ydre motivation. Og det er ærgerligt, at det skal være ydre motivation. Vi drømmer alle sammen som passionerede historielærer for, at de bare skal brænde for vores fag, og vi skal ikke motivere dem med karakterer og sådan noget. Men min oplevelse er, at især der i 1.G, hvor de måske ikke kender faget så godt, der kan det være en god motivationsfaktor, og med tiden, så vil de jo så faktisk synes, det er interessant at selv aktivt tage de her noter. Men altså informere tidligt om, hvordan at man har halvanden time, hvor man skal koble de her kilder til det, vi arbejder med nu her i 1.G. Det er i hvert fald mit take på det. Her er også mange, der er uenige med mig, så mærk efter, hvad du synes er rigtigt. Noget andet, jeg har arbejdet med, det er fokusspørgsmål til lektion og træning i læsestrategier. Den første fokusspørgsmål, det er at lære dem, hvad er det, der er vigtigt i en tekst, man læser? Og det arbejder I selvfølgelig med langt de største af jer. Hvordan får vi dem lært, hvad man skal trække ud af en tekst, hvad der er centralt at gå videre med? Så der stilaserer jeg rigtig meget i starten, og jeg laver fokuserede lektier faktisk hele 1.G, en del af 2.G. Der får de spørgsmål til hver eneste fremstillingstekst, de skal læse derhjemme, så de ligesom ved, hvad er det, vi skal fokusere på. Det trækker jeg så stille og roligt ud af undervisningen og giver dem plads til at bruge de der kompetencer selvstændigt senere. Og så er målet jo så, at i 3.G, der når de får en tekst foran sig, så ved de lynhurtigt, hvad er det, jeg skal hive ud af den her, hvad er relevant og hvad giver mening.
Så den der stilisering og den der fokuserede lektielæsning, det gør altså, at de bliver rigtig dygtige notetagere ret tidligt, og det er altså kriteriet for en vellykket historieeksamen også, at man har nogle gode noter, også fra første G. Den anden, jeg har, det er det her med den aktive og engagerede læser. Altså, historie bliver først interessant, hvis vi er aktive med stoffet. Det ved jeg også for mig selv. Jeg skal helst, når jeg læser noget historisk, have en blyant og skitsere lidt, enten i margen eller et papir ved siden af. Det fastholder en bedre. Og hvordan læser man så? Det er også vigtigt at lære dem, at vi kan tale om, nu har jeg flere gange bedt jer om at skimmelæse. Altså, jeg skoler mine elever helt fra første GI, hvad er en skimmelæsning, hvad er en normal læsning, og hvad er en studielæsning. På den måde, så har de nogle teknikker, de kan gå ind og bruge i løbet af de 3 år, men også især til eksamen. Og her har jeg to elevevalueringer fra også efter eksamen, der netop skitserer den pointe med de her læsestrategier og notetagning. Signe, hun siger om forberedelsestiden, de halvanden time, det kom bag på mig, hvor lang tid jeg faktisk brugte på at læse kilderne og forstå dem. Pludselig havde jeg ikke meget tid tilbage til analysen. Altså, der var en læsestrategi jo god at have haft i baghånden, ikke? Og Amalie, jeg startede med at skimmelæse materialet og prøvede at danne mig et overblik. Det hjalp til, at jeg fik skrevet problemstillingerne ret hurtigt og kunne komme godt i gang. Altså, hun brugte aktivt den der strategi, som hun havde fået med sig. Ja. Og hvordan hjælper man så med et systematisk noteapparat? Der er jo mange måder at gøre det her på. Og man kan også tænke, det har jeg også kollegaer, der siger, at det kan ikke være vores opgave at give dem det noteapparat. Det skal de selv tilegne sig. Og det tror jeg er den skole, at man bliver nødt til at hjælpe dem. Hvor meget man hjælper dem, det skal man jo så afgøre med sig selv. Systematisk, det betyder jo, at det ikke bare er noget, man tager op en gang imellem med dem, men at det er noget, man faktisk har i en progressionsplan fra første G og hele vejen igennem og får trænet. Jeg prøver at vise jer et eksempel på et noteapparat, som en god kollega fra EO, Mads Peter Fuglsang, har udviklet her. Han er super tjekket og laver måde, han er meget organiseret, og jeg prøvede at være vikar for ham på et tidspunkt, hvor jeg fik det her notesystem, som han bad mig om at arbejde i. Og det prøvede jeg så det bedste, jeg kunne. Og det er det, jeg vil prøve at vise jer et eksempel på her. Så det er en Prezi, han anvender. Og nu skal vi prøve at se, om vi kan få teknikken til at virke. Godt. Det Mads Fuglsang, han gør, hver gang han starter et forløb, så arbejder han herinde i Prezi sammen med eleverne. Ja, det er helt fra første G, hvor de bliver gjort bekendte med det her system. Og han sætter en titel på, og så det vi egentlig har markeret her, det er de enkelte lektioner, som han har gennemført i det her forløb om velfærdsstaten. Der bliver så udnævnt 2 elever for hver lektion, som er ansvarlig for at føre noterne inde i den her præcis-system, og på den måde så bliver man aktivt engageret i og det her fælles projekt om at tage noter til klassen. Det er jo egentlig meget socialdemokratisk i sådan et forløb om velfærdsstaten også her. Så man har egentlig en tom side her, og vi kan prøve at gå ind i nogle af dem, velfærdsstatens rødder, og der kan I se, der er så nogle af hovedpointerne for den lektion blevet noteret her af eleverne. Så det er altså elevproduceret, det vi er ude i her. En anden, de turbulente 70'ere, der kan I se, der har vi haft nogle virkelig flittige på banen, fordi de har også været ret gode. De kan både gå ind og beskrive den kulturelle revolution, der er noget med Danmarks gæld til udlandet, og så videre, og så videre, og så videre. Så her har altså været 2 elever, som virkelig har taget opgaven på sig og lavet nogle virkelig gode noter til de andre. Og det er selvfølgelig det, man kommer ud fra, at når man deler ansvar ud på den måde, jamen, så er der lidt forskel i det. Det er bare et eksempel på, hvordan man kan lave en arbejde systematisk med elevernes noteapparat. Og de her elever, de har i hvert fald et noteapparat, når de kommer til eksamen i 3. G. Godt. Og jeg hopper lige tilbage igen. Yes. En anden ting. Mere fokus på de problemstillinger i de enkelte forløb, jamen det har også noget i min efter jeg har haft et hold til eksamen, så er jeg blevet meget mere bevidst om at arbejde med problemstillinger i de enkelte forløb.
jeg har ikke en kilde på banen nu i min daglige undervisning, hvor jeg ikke snakker med eleverne om, hvad er det egentlig, den her kilde belyser af problemstillinger. Det kom til at fylde en del mere i mit arbejde med eleverne, både fordi, at de er ansvarlige for at finde 2 til 3 på 1,5 time. Så det er noget, man skal have opøvet den kompetence til at gennemskue, hvordan en kilde kan være med til at belyse en problemstilling. Og derudover, så bruger vi også en del tid på, at de får igen ned i deres noter, hvad er det for nogle problemstillinger, vi har arbejdet med i den her lektion, eller de her 2 til 3 lektioner. Langt hen ad vejen, der vil det jo være de problemstillinger, der går igen i det kildesæt, de møder i slutningen af 3.G. Så derfor, hvis de har været flittige til at tage noter, så vil de kunne finde deres problemstillinger der i et eller andet sted. Især hvis man laver de her dybde kildesæt, i stedet for bredde kildesættene. Så er jeg begyndt at lave en opsamlingslektion til hvert forløb også, og der er lidt teaching for the test, kan man sige, men jeg synes også, det giver mening at runde et forløb af på 10-12 lektioner og sige, lad os lige tage en lektion, hvor vi ligesom zoomer ud i helikopteren og finder ud af, hvad har vi egentlig lært, hvad er vi blevet klogere på. Så der får de til opgave som standard, når vi er færdige med et forløb, så får de 90 minutter, er det ude ved os, hvor de egentlig ret selvstændigt, jeg går rundt som vejleder, men jeg har ikke noget med, de har ikke nogen lektier for. Opgaven er at producere 2 af 4 sider, hvor de ligesom inden til eksamen kan tage de 2 sider op og sige, hvad var de centrale begivenheder, hvad var det for nogle aktører, vi mødte, hvad var det for nogle strukturer, hvad var sammenhængende, hvad var brudene, hvad var kontinuiteten, hvad var historiebrugen, hvad var problemstillingerne. Hvis de har det der 2 sider velarbejdet, så er de altså rigtig godt stillet inden til eksamen. Så jeg synes, både for at samle op på, hvad har vi egentlig lært, men også for at hjælpe dem i den der afslutning, som eksamen er. Prøveeksamen, det er altså også en ting, jeg er begyndt at indføre, selvfølgelig ikke løbende, men når vi nærmer os slutningen, så plejer jeg faktisk at sige mine 2 sidste forløb, der i stedet for at lave sådan en opsamlingslektion, som jeg lige nævnte her, så prøver vi at lave en prøveeksamen. Det kræver selvfølgelig, at man har overskud til at lave et kildesæt ud over det, man skal lave til eksamen, så det kan godt være, at det ikke er de første par år her, man gør det. Men jeg synes, det er en god måde lige at kaste eleverne ud i, så de har prøvet at smage på, hvad vil det faktisk sige at sidde med 3 til 5 siders kilder alene i et rum i 1,5 time, uden nogen hjælp whatsoever. Det hjælper dem rigtig meget, ikke? Og I kan se, jeg har et billede her med, hvor man kan sætte en papkasse over hovedet på. Det er ikke mit eget billede, det tror jeg ikke, man skal prøve. Men man kan prøve på en eller anden måde at lave en situation, hvor de ikke har adgang til internettet. Og det er jo næsten umuligt i dagens Danmark. Men også for deres egen skyld, tror jeg faktisk, det kan være en god ting. Ja, jeg nærmer mig slutningen her. Og for allersidst sige lidt om samarbejdet med Sensor. Hvad er det for nogle erfaringer, jeg har her? Og de 3 ting, jeg vil nævne, som man skal tage med sig eller tænke over, det er, at vores studieplaner skal måske være tanden skarpere, end de har været tidligere. Altså, det er vigtigt for Sensor at faktisk bruge noget tid på at sætte sig ind i, hvad er det, man har arbejdet med i de enkelte forløb? Hvad har man været omkring for at kunne være den bedst mulige Sensor i situationen? Så gode, skarpe, udførlige studieplaner. Så er det også den nye eksamensform, der er vi jo ude i et mere reelt pensum på en eller anden måde. Og meget af eksamen kan jo handle om forløbet, hvor det måske tidligere var udelukkende kildesættet. Så der er det også vigtigt, at man måske i en samtale, det var i hvert fald min erfaring, at lige have en samtale inden, og det er selvfølgelig svært i de her tider, hvor vi er presset på tid på så mange fronter, men jeg synes, det var givetigt at have den der samtale inden, hvor man ligesom talte om, hvad er det, man har fokuseret på i de enkelte forløb, og de her kildesæt, man har konstrueret, hvordan har man lavet dem, så også nogle af de der valg og fravalg, jeg talte om med manchetter og gloseringer. Altså, at man har lidt god tid til at have en snak inden. Man har selvfølgelig også den 1,5 time, hvor den første elev er inde og læse. Og så det allervigtigste, som jeg vil sige, det er, at vi skal huske at lægge vores gamle erfaringer fra os. Vi eksaminerer ikke eleverne. Vi kan ikke eksaminere eleverne, som vi gjorde med den gamle prøve. Så vi bliver nødt til at starte forfra, fordi det er et helt andet grundlag, vi møder dem på, når de kun har haft 1,5 time uden internettet til rådighed. Så
være meget bevidst om at have nogle gode snakke, lære og sende sig imellem om, hvad er det, vi er ude i nu her? Fordi det er noget nyt for os. Vi kan ikke bare en til en gøre, som vi gjorde før. Så en god dialog med sensor, det tror jeg, det er rigtig vigtigt. Og måske lige en note mere på, fordi nu har vi også corona, og mange af eleverne er blevet undervist virtuelt. Så hvis jeg skulle give et råd mere til samarbejde med sensor, det er til os alle sammen herude. Lad være med at gå i ride rundt på kæpheste, som vi har med forskellige ting. Altså lad kæphestene stå derhjemme, og så lad os huske også, at de der elever har været rigtig presset med meget af det her virtuelle undervisning. Så det gør måske også, at de krav, vi kan stille til dem, er heller ikke helt så høje, som de plejer at være. Så der er i hvert fald ønske om, at vi har nogle gode dialoger derude, os kollegaer imellem. Og så det sidste slide, jeg har her. Hvordan klarede de sig? Ja, de klarede sig som forventet. Og hvad ligger der så i det? De blev alle sammen studenter, så vi havde ikke nogen, der dumpede. De stærke elever fik det, de skulle. Det, der var mest bemærkelsesværdigt, og som jeg synes er interessant, det er, at folk, der har svært ved at læse, og der er jo flere og flere, de har svært ved den her eksamen, og de har meget sværere ved den, end de havde før. Så hvordan vi sætter ind med at få hjulpet ordblinde for eksempel, og svagt læsende, langsomt læsende, der har vi altså en stor udfordring her, fordi de får ingen hjælpemidler derinde, selvfølgelig IT-rygsække, hvis de har sådan nogen med, men der bliver de presset på tid. Så der har vi altså en eller anden indsatsområde, vi skal komme omkring. Og så har jeg skrevet lidt stereotypt her, men flittige piger, de vinder over dovne drenge, altså, og det er min pointe med, at dem, der har fulgt med i løbet af de 3 år og taget noter, de har altså en fest. Det der gamle mantra med, at eksamen er den flittige elevs fest, det giver altså lige pludselig rigtig god mening i historiefaget, fordi at de kommer altså så meget længere med det kildesæt, hvis de har fulgt godt med i undervisningen. Og de dovne drenge, som før i en 24-timers eksamen vi kunne give dem 4 til daglig i 3 år, så kom de ind, og så leverede de et 12-tal, fordi de havde lige taget sig sammen. Det kan de altså ikke gøre på samme måde længere. Og det er derfor, flittige piger vinder over dovne drenge. Men konklusionen, det er, altså dem, der havde fulgt med og været aktive med deres notetagning og deltagelse, jamen, de klarede sig altså bedst til den her eksamen. Det tror jeg, det var ordene. Så hvis der er nogle spørgsmål eller kommentarer, så tror jeg, der er tid til det nu. Tak for det, Niels. Der er rigtig, rigtig mange spørgsmål. De fleste går faktisk på det her med kildesæt, så dem går jeg direkte på. Der er en, der spørger her, kan man ikke lave flere sæt til det lidt bredere forløb, og dermed zoome ind på for eksempel tidlig periode og et sæt til et senere forløb i perioden? Jo, det tror jeg for så vidt ikke, der er nogen begrænsninger for. Så længe man kigger på vores læreplan, og man får dækket det der stof, vi har der, så kan man jo godt lave flere sæt inden for de samme forløb. Og jeg synes, det er vigtigt for mig at sige her, at mine erfaringer med at lave kildesæt er jo mine egne subjektive. Så det er også noget, man skal ud og prøve af, tror jeg. Man skal ud og have det mellem fingrene, og man skal nok også ud og prøve det lidt af her de første par gange, for at se, hvad virker og hvad virker ikke. Min erfaring, det var bare, at hvor jeg prøvede at lave den her brede sæt, som ville det hele, jamen så havde de altså vanskeligt ved det, især de lidt svagere elever. De stærke elever, de skulle nok gennemskue, hvad det handlede om, men de brede sæt, synes jeg, var sværere at gennemføre. Ja. Må man hjælpe eleven med at fokusere ved at lave en udvidet overskrift i forhold til, hvad forløbet hedder i undervisningsbeskrivelsen? Nej, jeg skal passe på, at jeg ikke udtaler mig for meget om vores læreplaner, fordi jeg sidder her kun som menig lærer, ligesom jeg. Som jeg sagde først, så er jeg ikke ekspert. Men som jeg husker læreplanen, så det eneste, der må stå på vores kildesæt, det er faktisk overskriften fra vores forløb. Så det, der står inde i lektiens studieplan, det er det, der skal stå på forsiden af dit kildesæt. Der, hvor man så måske kan gå ind og gøre nogle justeringer, det er jo i sine manchetter. Altså det er jo i de der beskrivelser, man selv laver til de forskellige kilder, hvor man skal vurdere ud fra, hvad jeg har lavet i min undervisning, hvordan skal jeg så introducere den her kilde, hvor meget skal jeg give, hvor lidt skal jeg give. Min pointe med, hvordan får vi de stærke elever til at brillere, uden at sætte de svage elever af. Ja. Ja.
Så er der en her, som spørger, om du har anvendt synspunktsmateriale som kilde. Ja, det har jeg. Uden tvivl. Og det synes jeg, man skal. Man skal prøve virkelig at variere og vise bredden i vores fag. Kilder kan jo være mange ting, og synspunktsmateriale, selvfølgelig hvis det er noget, man har arbejdet med i lektionerne. Men eksamen skal jo afspejle det, man har arbejdet med i lektionerne. Og jeg tror, at de fleste af os inddrager synspunktsmateriale på den ene eller den anden måde. Så det synes jeg er helt relevant. Ligesom jeg snakkede om at inddrage filmklip. Hvis man har arbejdet med film, så giver det mening. Så kilder er jo et bredt begreb i vores undervisning, heldigvis. Og det, ja. Der er en, der spørger, nu du kommer ind på det her med filmklip, Niels. Hvordan vedlægger du filmklip i materialet, når eleven ikke må være på nettet? Og har du andre forslag til, hvordan man kan koble... Og har du andre forslag til, hvordan man kan koble en til med filmklip? Nej, det forstår ikke lige, men hvad gjorde du med de filmklip? Ja, de filmklip, vi er så heldige ude ved os, at vi har indkøbt iPads til dengang, det var meget moderne. De bliver ikke brugt så meget mere til undervisning, men vi har altså så, at man kan lægge filmklippet på en iPad, som eleven får udleveret sammen med det her kildemateriale. Det er en måde at gøre det på. Man kan måske også lave med en USB. Man får udleveret en USB, som eleven så tilslutter en computer. Der kan være mange tekniske løsninger. Det afhænger af, hvad man kan på sit gymnasium. Men der er helt sikkert mulighed for, at vi må bruge filmklip, reklamer. Det kan være taler også, for hvordan man kunne... Nu mit eksempel, det var Hollywood-klip, ikke? Og vi havde set en masse Deer Hunter og Full Metal Jacket og Platoon, og selvfølgelig ikke alle filmene, men klip fra dem. Og der var det jo nemt så at vælge et klip, som vi ikke havde arbejdet med i timerne, fra den her film, som de så hurtigt kunne bringe i spil. Men det kan jo også være interviews med Anders Fogh Rasmussen i et forløb om udenrigsaktivisme. Så på den måde, altså mediet, filmmediet, kan jo bruges på alle mulige måder, som vi også bruger det i undervisningen. Ja. Ja. En helt konkret her. Hvordan ville du skrive en manchet til den karikaturtegning, du viste af den jøde? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, for det er jo en af dem, der har sådan hjemsøgt mig lidt en lille smule. Jeg tror, jeg ville have måske talt om en karikatur. Altså, ordet karikatur skulle nok have været med i min manchet på en eller anden måde. Det, der ærgede mig lidt, det var jo, at vi i forløbet havde arbejdet med karikaturtegninger af jøder. Så på den måde havde jeg jo en drøm om, at eleverne automatisk, når de mødte den der kilde, ville kunne tænke tilbage til vores forløb om jødiske karikaturer og deres relation til propaganda. Men jeg tror nu her til sommer, når jeg bruger det igen, der vil jeg nok lave en uddybende tekst. Altså som I husker det, så havde jeg faktisk kun en titel på og en billedtekst. Jeg havde faktisk ingen manchet med. Og det tror jeg ikke, jeg vil gøre igen, fordi det blev lidt noget rodet. Kan du sige lidt om at træne eleven til at lave problemstillinger? Ja, altså det kan man også gøre på mange måder. Jeg tror, jeg har sådan en meget induktiv tilgang til det, hvor man har en meget åben dialog om, når man har læst en kilde, så taler man om, hvad er den et... Jeg kan godt lide at bruge den der metafor med et vindue. Altså, hvad er den et vindue til? Når vi kigger ind ad det her vindue, hvad er det så, vi får syn for? Hvad ser vi? Og hvis man har den der åbne dialog i klasserummet, så er den også fed, fordi mange elever kan gribe den. Den kræver ikke noget faglighed. Kig ind i det her vindue, hvad ser du? Og så stille og roligt bearbejde de der synsindtryk. Man kan jo skrive dem på tavlen, ikke? Sige, hvor mange synes, det er det her, de ser, og hvorfor er det, I ser det? Og så gør den der induktive øvelse mere konkret i forhold til, og hvad er det så for en problemstilling? Altså, hvad er det, vi bliver klogere på? Hvad er det, vi får svar på, når vi kigger ind af det her vindue? Det er måske lidt et flyvsk svar, men jeg tror sådan, det er den bedste måde til, hvordan jeg træner dem i at finde problemstillinger. Altså jeg bruger vinduesmetaforen ret tit, og træner dem i at lad os kigge ind af vinduet, og hvad ser vi? Og stille og roligt, så bliver de altså dygtigere til det. Jeg er selvfølgelig med i en proces, hvor jeg kvalificerer de ting, de ser på en eller anden måde, ikke også? Og oftest er de også med til den selv, hvor vi så får luget ud i det, hvad er det, der står på tavlen, så vi ender med, at de ting, de faktisk ser, det er
reelle problemstillinger, som de får noteret i deres noter og tager med sig videre. I forlængelse af det, Niels, er der lige kommet et spørgsmål ind, om du har trænet eleverne i de her problemstillinger ud fra taksonomiske niveauer? Nej, jeg tror, taksonomi kommer senere. Jeg tror, jeg starter det mere, som jeg siger, induktivt. Ikke? Og så, når vi kommer hen i 2G og selvfølgelig i 3G, så prøver vi at sætte taksonomier på deres problemstillinger. Og sige, nu har I kigget ind ad det her vindue, og I har set de her ting. Hvis vi skulle give svaret på den der problemstilling, hvor befinder vi os så? Er vi så på et redegørende niveau, eller skal vi have fat i noget analyse? Hvad skulle mere i spil til at svare på den her problemstilling? Eller er vi mere ude i noget diskuterende og vurderende? Så jeg synes, det er en rigtig god idé at tage taksonomien med. Måske ikke som det første, det tror jeg ikke, det er min stil. Jeg kan godt lide den der induktive, nysgerrige tilgang til at starte med, og så stille og roligt lægge de der mere faglige elementer, teoretiske elementer ned over det. Men jeg synes, det giver god mening at tale om taksonomi og problemstillinger, selvfølgelig. Ja. Her et par hurtige. Får ordblinde dobbelt tid, og hvor mange sider tæller et filmklip? Puh, nu er vi igen ude i nogle lidt tekniske, hvor jeg ikke helt tør at lægge hovedet på blokken. Jeg tror, det med ordblinde i alle andre eksamener, der ansøger man jo, og så får man ekstra tid. Så det forestiller mig, at det samme ved historieeksamen, at hvis eleven er i et ordblinde forløb, jamen så kan eleven ansøge om det, og så får de oftest en halv time til en time mere. Så den tør jeg godt lægge lidt hovedet på blokken med. Lige med, hvor meget filmklip tæller, den kan jeg ikke huske, men den vil helt sikkert findes inde, hvis ikke i vores læreplan, så i vejledningen til læreplanen. Der vil det være nævnt inde, hvad filmklip dækker over. Ja. Vi hopper lige tilbage til det her med de taksonomiske niveauer. Har du erfaringer med, om I vurderer eleven forskelligt, alt afhængig af, om de laver HV-problemstilling eller bruger de taksonomiske niveauer? Så længe de er gode problemstillinger. I hvert fald den, nu har jeg kun... det her, den her ene gangs erfaring, men så, jeg synes ikke i censorsamtalerne, at det var der, vi lagde vurderingerne om, hvorvidt vi var på et analyserende, eller et redegørende, eller et diskuterende niveau. Det var mere, om det var gode, relevante problemstillinger, som hang sammen. Det vigtigste er jo at kunne finde en vej igennem eksamensættet, kildesættet, altså binde tingene sammen og få dem relateret til forløbet. Altså, hvis man lykkedes med det, så havde vi ikke så mange forbehold med, om det var HV eller om det var taksonomi, vi snakkede. Men man kan vel gøre det på begge måder, tænker jeg. Ja. Der er lige her afslutningsvis, vi når ikke alle spørgsmål, men det her med, om man har adgang til nettet, må eleverne have PC med, og de dele af pensum, som ligger på nettet, og som ikke kan hentes, har de adgang til dem, eller vil du sige lidt om det? Ja. Igen er jeg lidt ude i de her tekniske ting, men jeg kan dele mine erfaringer, man skal lige dobbelt-tjekke dem. Men mine erfaringer er, ligesom de er, jeg er også engelsklærer, og det er det samme derovre. Altså reglen er, at du skal hente alt ned, så det ligger fysisk på din computer. Så du må gerne have din computer med, men du skal sørge for, at alt er hentet ned i PDF-form. Så har du Google Docs, har du alle de der ting, så skal det være downloadet på din computer. Men man må godt give for eksempel ordbøger, ordnet. Det kræver bare, at læreren har skrevet i studieplanen, at eleven har adgang til de følgende links. Så må de gå ind på de der links, men de må altså ikke bevæge sig uden for dem. Så snart de gør det, hvis de kommer til at trykke på en reklame og ryger et andet sted hen, så kan de blive bongen for snyd. Og det er jo en svær balance, vi har der. Så man må gerne have computeren med ind, man må downloade sine online ting, og man må tilgå de links, som læreren har givet adgang til. Og der kan jo være en masse undtagelser med, hvordan er det så med det Google Docs osv. Og det tør jeg ikke helt lægge hovedet på bloggen med. Der skal man måske også tale med sin skole om, hvad er praksis der, og måske have fat i fagkonsulenten også. Ja. Vi hopper lige tilbage til det her med problemformuleringen. Kan der være en overordnet problemstilling, altså en problemformulering, og nogle underordnede problemstillinger, der gør det muligt at svare på den overordnede problemformulering? Det kan der godt. Man skal huske, det der står i læreplanen, det er 2-3 problemstillinger. Og hvordan man så læser det, altså jeg læser det, at det er 3 på en eller anden måde. De kan godt hænge sammen, men de skal være lidt forskellige. Jeg læser det ikke som 1 hovedproblemstilling og 2 underproblemstillinger.
Den vil jeg heller ikke lægge hovedet helt på blokken med, men jeg ved bare, at der står i vores læreplan, at man skal finde 2 til 3 problemstillinger, og så relatere dem til det forløb, man har haft. Og lige præcis, om det må være underproblemstillinger til en hovedproblemstilling, de kan jo tit hænge sammen, ikke også? Så jeg tror ikke, jeg vil træne mine elever i at tænke på den der måde, fordi så tror jeg, de vil lede efter det for meget, at det er mere at finde nogle gode problemstillinger, som det her kilesæt giver svar på i samarbejde med det arbejde, vi har lavet i timerne. Altså, så det tror jeg, det er opskriften på succes. Vi har faktisk, vi er kommet til vejs ende. Du nåede ikke at svare på alle spørgsmål, men jeg tænker, du kom godt rundt om det hele. Vi siger tak her fra SysTime, og vi sender webinaret, der er optaget, ud til jer sammen med Niels' slides. Og I er jo altid velkommen til at stille spørgsmål. Send mail enten til mig her på SysTime, jeg skal skrive min mail her nederst, eller til Niels. Tak for nu.